okay, jeg skal sådan ligge og sådan tjekke ud med alle de fordomme og sådan mit ego, det skal jeg bare ligge ved døren. Og så skal jeg bare sådan komme til de her koncerter, som jeg er, og så bare lade sådan inspirationen og sådan lade de her indtryk sådan flyde ind over mig. Jeg hedder Jan Liebert, og sammen med Jens Bern, som også hedder Rumpistol, laver vi hvert år et stævne heroppe under Klikfestival, som hedder Bølgen. Det er DJVFA og DKF komponistforeninger, som er med til at betale for, at vi kan lave det her. Hvordan får man skabt noget ny musik ud af en gammel verden? Mange elektroniske genrer reflekterer techno og house. Nu får vi pludselig alle mulige andre, hvad kan man sige, genrer ind og blander dem sammen. Pludselig får snakket sammen, interaktionen mellem musikere er rigtig, rigtig vigtig. Så det er også samarbejdsøvelse, tillidsøvelse, en social øvelse, som kan måske skabe de synergier, som laver den nye musik i morgen. Jeg hedder Kier, kommer fra København og er komponist og jurist og glæder mig til at nyde Klikfestival. Jeg er på et kursus, der hedder Elektronisk Bølge, igennem noget, der hedder DJBFA, som er en, kort fortalt, en organisation for professionelle musikere og herunder også elektroniske musikere. Vi laver en masse sjove ting. I aften skal vi spille tre improvisationskoncerter slash det, vi har lært de sidste par dage om, hvordan man arbejder med elektronisk musik på andre måder, end hvad vi er vant til. Vi har haft nogle oplægsholdere ude, der fortæller om deres workflows og hvordan man kan lave musik. Først en popmusiker, så fik vi lavet popmusik den første dag, og så har vi ellers fået dekonstrueret det hen ad vejen med alt muligt, både visuelle indtryk og alt muligt andet. Og det er så det, vi skal spille i aften. Så skal vi til Klikfestival i morgen og opleve andre kunstnere, hvordan de fortolker temaet omkring dødspolitik. Necropolitics. Så det bliver fedt. Særligt ved Klikfestival er, at det er elektronisk musik. Og at de som oftest har, eller ikke som oftest, næsten altid har noget politisk indhold i det også. Eller har i hvert fald et fokus på et eller andet politisk emne. Og så også bare det hele det der med, at man kommer ud og hører noget musik, som man normalt ikke ville komme til at høre. Altså der er så meget undergrund i hele det her elektroniske musikmiljø, som man ikke kommer ud og oplever. Og det gør man lige præcis her på Klik. Og det er ligesom en blanding af forskellige kunstarter. Der er kun musik, der er også performance, der er også installationer. Ja. Der er altid noget, som man aldrig har set før. Præcis. Og noget, som skubber til nogle ting, fordi at det netop har den der sådan, politiske agenda med også. Ja. Men altså, hele den her tilgang med at komme til ting med sådan åbent til og være sådan, okay, jeg skal sådan ligge og sådan tjekke ud med alle de fordomme og sådan mit ego, det skal jeg bare ligge ved døren. Og så skal jeg bare sådan komme til de her koncerter, som jeg er, og så bare lade sådan inspirationen og sådan lade de her indtryk sådan flyde ind over mig. Til sådan, der er noget, jeg kan tage med videre. Ja, præcis. Og ikke have nogen forventninger om, at man skal ind til en koncert og stå og synge med, eller have det sådan, ja, spil med med Dina, eller sådan, men at det ligesom mere er, okay, lær mig noget. Ja. Jamen, det er lidt nyt for mig, fordi jeg har kun boet i Helsingør i 2 år. Så jeg har gennemgået programmet og synes, det er ret inspirerende. Jeg bor 100 meter herfra, og jeg har 5 minutters gang til Kulturværftet og værfthandleren. Men jeg bor i Helsingør meget. Happiness.